og velkommen til Jaias Rollespil. Hvad laver vi her i dag, Henrik? Jamen, vi laver lige hurtigt en reklamevideo for, at vi skal ud spille rollespil den 26. oktober. Ja, så det skal I huske at tilmelde jer til. Det er snart. Og hvor er man kan tilmelde sig? Er det på hjemmesiden, eller hvad? Det er inde på hjemmesiden. Eller den mail, som mor og far har fået. Så det gælder bare om at gå og kigge det. Nicoline, hvad du spiller du? Jeg spiller Borgfrue oppe i byen, som hedder Stendøs. Og jeg er forlovet med kronprinsen. Hvad er det, du spiller? Jo, jeg spiller paladin, og det er en del af kirken. Vi tror på, menneskerne tror på den store hånd. Og jeg spiller paladin deroppe, og jeg kan lidt magi og så videre. Og så har jeg været med til at samle nogle sten, sådan at vi væsner, og vi kan tale sammen. Som så ikke gik særlig godt for ham. Sådan at orkerne og gobliner og sådan nogle væsner, de kan tale sammen nu. Vil du virkelig have klippet, det skal sættes ind? Hvorfor klip? Der hvor I får en straf. Ja, vi fik borgfruen. Hun ville gerne noget andet, men det ville de andre ikke være med til. Så tog vi det næstbedste, og det var, at væsnerne kunne snakke sammen. Og dem, der havde fingeren på, det var sådan noget som magierne, gobliner, orker og mennesker. Og så var der en anden også. Men de kan i hvert fald tale sammen nu i en 5 km radius rundt om Stenløse. Så det er godt. Ja, og det er også ind i mørkeskoven, fordi Stenløse ligger lidt op i mørkeskoven. Og der kommer jo væsener ud, og de kan jo måske også, de har måske mærket den magi, der kommer der. Så vi ved aldrig, hvad der sker. Skulle ikke have fat på stenen? Det ved vi ikke. Så kom med ud i spil. Den 26. Vi glæder os. Vi glæder os til at se jer. Yes. Og jo flere vi er, jo sjovere bliver det. Så hej hej. Hej. Og hjemmesiden kommer til at stå lige bagefter den her film her.